Vi står foran Nordisk Film, og vi skal ind og prøve PS3 nu og nogle spil. Ridge Racer 7 er simpelthen tilbage med tonsvis af fart. Hastigheden når nye kinderflabrende hastigheder, og det er virkelig imponerende, hvad maskinen allerede nu præsterer. Resistance Fall of Man er fantastisk hæsblæsende, og alle ens holdkammerater bliver mejet ned af fjenderne. Og det er jo selvfølgelig også med til at gribe spilleren om en vis legemsdel og hive ham direkte hen til skærmen. Man føler virkelig, man er til stede. Og det er meget interessant og meget adrenalinpumpende at sidde midt i krigshærget York, hvor ruinerne og vrag af biler, de ligger rundt omkring sammen med ens kammerater, og man føler faktisk virkelig, at man er til stede i den her utrolig dystre fortidsvision, som Fall of Man portrætterer. Her har vi så maskinen PlayStation 3. Designmæssigt, den er jo ikke lige frem køn, altså. Når den står op, så ligner det lidt et futuristisk køleskab, og når den ligger ned, så er det en mellemting mellem en grill og et vaffeljern. Og så den meget glatte overflade, den gør den altså, at den er ekstremt følsom over for fingeraftryk. Hvis vi ser bort fra det lidt kiksede ydre, så er det altså en ufattelig lækker maskine. Den er stort set lydløs. Man kan slet ikke høre noget, faktisk. Interessant er knapperne her. De er nemlig ikke rigtige knapper. De opfanger i stedet for varmen fra fingrene. Under en klap her, der finder vi alle de nødvendige porte til hukommelseskort. Og nede på fronten, der er der USB-porte til opladning af kontroller og sikkert nye iToys og hvad man ellers skal finde på. Mens bagpå, der er der så tilslutninger til internettet, fjernsyn osv. Men alt i alt altså en utrolig lækker maskine. Det her, det er så den nye controller, og ja, den ligner faktisk den gamle controller til forveksling. Det eneste nye, det er navnet, den hedder 6-axis. De kvikke har selvfølgelig opfanget, at det er et palindrom, det vil sige, at man kan stave navnet både forfra og bagfra, og det står det samme. En ny ting, det er bagpå, der er der en USB-oplader, samt 4 lys, som signalerer, hvad for en controller, som er hvad for en controller. I midten, her, der er der en ny knap, som man bare kalder PS. Det står der på den. Og den fungerer ligesom knappen i midten af Xbox 360 joysticket, som sender ud i menuer og lignende. Aftrækkerne er rent faktisk aftrækkere nu i stedet for almindelige knapper. Hvilket vil sige, at man formentlig har større kontrol i bilspil og lignende.
Bear, hvor man styrer en kæmpemæssig drage i krig mod andre drager og fodsoldater. Spillet udnytter egentlig fint Six-Axis-kontrolleren, selvom det er en lille smule svært til at begynde med at lære, hvordan man angriber. Man angriber nemlig ved hjælp af Six-Axis-kontrolleren, hvis fjenden befinder sig over dragen, så flytter man kontrolleren opad, og hvis den befinder sig under, flytter man selvfølgelig kontrolleren nedad. Man styrer faktisk dragen præcis, så man holder kontrolleren, det vil sige, at man drejer og svinger, og man kan sågar sikkert også loope ved hjælp af kontrolleren. Det fungerer egentlig meget godt. Grafikken i spillet, den er ret lækker, en lille smule grov hister her, men det er bestemt et spil, som bliver interessant at iagttage, hvor godt det udnytter kontrolleren og maskinens evne. Genji Days of the Blade er et rigtigt samurai-spil med masser af sværd og underlige monstre. Hvad Genji egentlig skulle være, var et historisk japansk spil, og jeg tvivler nu godt nok på, at der var kæmpe store krabber med dødningehoveder og lysende fjender dengang. Jeg ved det ikke, jeg var der ikke, men jeg tror det ikke. Ellers så var det typisk, det var et typisk samurai-spil. Der var forskellige angreb, hvor man kunne hoppe, og der var kraftangreb. Men udover en lidt pænere grafik, end hvad vi kender fra PlayStation 2, så var der egentlig ikke nogen åbenlys grund til, at vi ser det her på PlayStation 3. Motorstorm er langt voldsommere, end hvad man normalt kan forvente. Det er en meget, meget hårdt og fysisk racerspil. Styringen, den er meget hård. Den er ikke fleksibel, man skal ikke forvente i første færd at lave vilde udskridninger gennem svingene. Man skal virkelig lære kontrollen at kende. Både den analoge og digitale kontrol er meget præcis, og man føler virkelig kontrol over fartøjet, ligegyldigt om det er en motorcykel eller en kæmpe stor lastbil, som fejrer alle af banen. Ja, nu har jeg spillet PlayStation 3 et par timer, og nu skal jeg spille noget mere Ridge Racer. Så nu vil jeg gerne bede jer om at gå. Hej hej. Kom så. Ud, skrid. Farvel.